Jeg er sværest ved i dans, det er nok at skimlæse og læse hurtigt, og så få det hele med. Og jeg håber, en mentor kan gøre, at jeg synes, det bliver federe at gå til dansteam, og det bliver federe at gå derfra. Jeg kan rigtig godt lide at være sammen med vennerne og have det sjovt og hygge mig med min lillebror. Og så kan jeg godt lide at tegne, fordi jeg finder en vis ro, når jeg gør det. Og så synes jeg, det er fedt at se på færdigresultatet. Jeg håber, at min mentor kan hjælpe mig med mine problemer i dansk og engelsk. Fordi når jeg får hjælp af en mentor, så sidder vi kun os to, og så er der ikke andre, der råber efter en. Og så kan hun fuldt koncentrere sig på mig. Håber, det kan gøre med, at jeg sådan tænker, nej, jeg faktisk kan blive ind i timen og lave noget. Kasper har det egentlig fint med skolen, og det har han altid haft. Der har aldrig været noget med, at han ikke vil i skole. Men det er bare som om, han ikke udnytter tiden derovre. Og det er det, læreren de siger, altså, hvad Søren laver derovre. Han får ikke nok udbytte af al den tid, han er der. Så ja, han mangler lidt en, der kan motivere ham til at gøre lidt mere ud af det. Min ideelle mentor for mig ville nok skulle være sød og skulle lave sjov en gang imellem, men når vi koncentrerer, så koncentrerer vi os ikke fjoller.